Jeg er rigtig nervøs, da Myren skal træffe sit valg. Jeg er bange for, at hun smider mig ud. I skal vide, at det er overhovedet ikke noget let valg. Jeg ser alle sammen sindssygt værdige til at være herinde. Frederik og Daniela, de har været mine partner. Så jeg står mellem jer to nu. Jeanette, du har brugt vores aftale og sat mig i fare. Sugar, jeg har ikke nogen aftale med dig. I skal vide, at det er overhovedet ikke noget let valg. Frederik og Daniela, de har været mine partner. Så jeg står mellem jer to nu. Jeanette, du har brugt vores aftale og sat mig i fare. Sugar, jeg har ikke nogen aftale med dig. Så det er dig, jeg ser heroppe. Ikke lige nu. Prøv, Jeanette stikker hende i ryggen, hendes søster stikker hende i ryggen, og så vælger hun mig, som stort set ikke har noget valg, altså. Kæft, det lader vi. Helt seriøst. Lige så det, som jeg står her. Hold kæft, mand. I mine øjne, der er hun ligegyldig. Hun er bare... Altså, en lort er mere værd end hende i mine øjne. Men du har valgt at smide mig ud også, ikke? Sugar, den står 1-1 nu, tror jeg. Det gør den bestemt ikke. Du kunne have valgt at påvirke Jeanette til noget andet. Det gjorde du ikke. Vi valgte begge to hinanden, Sugar. Der er ikke noget, der hedder det. Jo, det er der bestemt, der. Kæft, mand. Jeg forstår godt, du er bitter. Jeg er lige så bitter inde i lige nu. Ja, tillykke. Kæmpe idiot, altså. Altså, jeg har ikke andet at sige til dig, altså. Det er jo... Du er værre en fedt mulle, mand. Altså... Du har også snydt mig. Jeg står også heroppe. Jeg skal tage mega nederen valg. Det er ikke fedt, jeg skal sidde og tage et valg mellem jer, vel? Altså, du må nok forstå. Jeg mener bare, at du er snot fucking dum. Ja, fordi det er dig, der er røget ud. Du er så dum i hovedet, mand. Prøv at høre. Din søster har brudt en aftale. Er det ikke værre, end at jeg bryder en aftale med dig, en du aldrig har kendt før? Og så din søster, hun bryder en aftale med dig, mand. Er det ikke meget værre, eller hvad? Et eller så har jeg lyst til at give Tyrker en flad lige der. Og sige, at han skal holde sin fede kæft. Tyrker. Er du sød at komme her? At jeg var så tæt på, det er det, der gør mig ked af det. Alt andet, det er pisse ligegyldigt, altså. Myren og Tyrker, jeg vil bede jer om at gå på jeres værelse. Der skal I pakke jeres kuffert, og så skal I få lavet hotel.